Jeg er lige kommet ud fra speakerboksen. Vi er i gang med at lave en, det man kunne kalde en audio walk eller en lydvandring, usynligt teater, om man vil. En dramatisering af Carsten Jensens vidunderlige roman, Vi, de druknede. Og i den spiller jeg en karakter, en skidtkale, der hedder Herman. Og man skal have skidtkale med i historier for at have noget modstand på tingene. Det skal I glæde jer til.